løgne. De er sådan der. Nu skal vi skære... Nej, Mike, det er ikke sådan her. Som skal være med til salat. Som vi har valgt at lave, så det ikke bliver for kedeligt. Og så skal vi lave noget råkylling. Og der. Vi skal lave noget lasagne. Med fetaost. Med fetaost, spinat og noget kylling. Kan du give og igen med en kylling uden hoved, og den tissede? Ja. Nu er jeg færdig med tomaterne, og så er jeg i gang med agurk. Og de ejer, og Breve har lige lavet hvidløgene til og vi skal lasagne. Det kan du Nu er jeg i gang med at lave hvidløgene, så det bliver bygget, så vi kan proppe spinaten i, så vi kan blive færdige med spinaten. Så vi til side skal vi i gang med kyllingen. Og nu skal jeg i gang med at skære kylling i strimler. Og nu er Maja så lige blevet færdig med sin kylling. Jeg er fyldt på kyllingen, tak. Kylling! Og Breve er i gang med vores salat, som indeholder tomat, agurk, salat, olivenolie, salt og... Nej, bare salt. Og så er vi lige blevet færdige med vores spinat, som ser sådan her ud, og der er videre, at man skal fandme passe på, at man ikke brænder dem. Så bliver de koldsorte, så kan du slet ikke bruge din spinat mere, så er det bare at rippe den. Og her skal vi lave vores bechamel, eller hvordan vi ser det. Bechamel. Nej, vi laver lasagne. Og her skal vi lave vores kylling. Sam, no go. Og her er resten af vores ting. Vores køkken. Ja. Vi er i gang med at stege kyllingen, som I kan se her. Så kommer du herhen. Ja, den er i gang med at stege, og så er den færdig med spinat. Ja, det var det. Så er vi færdige med kyllingen, og spinaten, og så skal vi kyllingen her på. Okay. Og så skal vi bare sætte det herhen. Og så når vi laver lasagne, sætter vi det der, og så det der. Nu skal vi lave bechamelen, og vi starter med at sætte smør. 2 spiseskeer. Jeg smager en masse smør. Og så skal vi sætte hvedemel. Allahu Akbar. Og ja, Det er godt. nu er vi i gang med bechamelen. Vi har sat smør og mel, og så mælk, og så bare Piske, bare sætter oregano, salt og peber i, så der kommer krydderi i den. kylling færdig. Spinat færdig. Og vi har pladerne. Ja. Vi er blevet færdige med bechamelsaucen, og vi har sat bechamelsaucen i bunden, og så pladerne ovenpå. Og nu skal spinaten i. Bare lad den være lige nu. Men ikke putte for meget, fordi du skal smage på det. Nu har vi dækket bord og citron. Ja. Og lasagnen er snart inde i, den er snart færdig. Det ejer til Breve, vi er i gang med at rydde op. Maja, den er snart ready. Nu er vi i gang med at lave salat. Vi har skåret tomater, agurk og salat, og vi sætter citron og salt. Se, den har ramt mig lige fået salat på, Maja. Nej, vi laver også der med citron, eller? Ja, og vores retardede lasagne er i ovnen. Vi håber bare, at den smager godt. Og så skal vi bare rydde op. Nu har vi taget lasagnen op af ovnen, og den ser sådan her ud. Så rigtig god ud. Og den dufter rigtig godt. Yep. Ej ja, har du gerne en fed ko. Nu er vi færdige. Og så er den ud. Salat færdig, citron, og vi har dækket. Det er det eneste dreng, jeg har i mit liv. Kattemad, for jeg synes, kattemad smager godt, så vi vil gerne spise lidt kattemad. Læg mærke til, at jeg har ryddet op på hylderne, så man sætter tingene ordentligt på plads. Så har vi sat, så har vi ærtet. Lad os prøve at se Breves. Vi mobber mig af Breves mad. Prøv at se min Miss Perfect. Og så min nummer 2 Miss Perfect. Ej, du fik 2 stykker. Stop dig selv.